Hey. Okay. Ja, jeg er tilbage, sådan videomæssigt. Hej. Og hvad jeg har tænkt mig at vende tilbage med, er selvfølgelig det mest populære, der er inde at sidde og snakke om lige nu på YouTube. TikTok! TikTok er en app, som gør, at du kan lave præcis det, du gjorde på Musical.ly. Bare Musical.ly er død nu, og nu er det TikTok, der overtaget det. TikTok startede faktisk ud med at være kun koreansk, hvilket jeg uheldigvis meldte mig til i en kort periode. Der kan man se mig. Det er min koreanske bror. Konnichiwa, son Michael. Ja, som I tydeligt kunne se, det var cringe. Det var giga cringe. Der er ingen undskyldning, jeg lavede stor cringe der. Men i hvert fald, så fik I hvert fald det indblik i, at talentløse idioter som jeg kan åbenbart make it i TikTok, trods af, at jeg slet ikke fik nogen hjerter eller kommentarer eller noget. Fuck mit liv, mand. Men en af de ting, som der er så populære ved TikTok, er, at stort set alle er med inde på det. Og nu lige nu er det meget populært at mobbe folk på TikTok. Jeg mener, jeg er ikke, altså, jeg er stor modstander af cyberbullying og generelt mobning, men for fuck sake, du bad selv om det, da du valgte at lave en bruger derinde jo. Er det så populært, at man laver? Er det stadig populært at lave det her? Det ved jeg sgu ikke længere. Jeg kan ikke følge med i memes eller superduper. Jeg hedder Moikane nu. Bum. Så nu er jeg åbenbart inde på TikTok der, så lad os se, hvad TikTok har at byde på. Fordi at, det ved jeg ikke. Jeg har ingen forventninger, jeg har kun forventninger til det værste lort. Det er utroligt. Du er en voksen mand på dit arbejde, og det er hvad du laver. Jeg vil i hvert fald ikke modtage noget for dig. You need me to get us together, so we can get together. Tillykke. Du sprøjtede med en vandflaske. En evne, som stort set 80% af jordens befolkning kan gøre. Han brugte sin mund til at holde telefonen. Jesus, mand. Han er fuldstændig... Oh my god, jeg ved overhovedet ikke, hvad for en reaktion jeg skal komme med. Wow, hvor du vil. Oh my god. Yay. Hvorfor er vi stadig her? Bare for led. I'm already Tracer. What about Widowmaker? I'm already Widowmaker. I'll be Bastion. Nerf Bastion. You're right, so Winston. I wanna be Winston. I guess I'll be Genji. I'm already Genji. Okay, den var faktisk rigtig god. Jeg har set mange af de her videoer, hvor de fucking hiver fat i de der fake gamer girls med det der Overwatch-sang. Og den her var det bare en banan. Nu er faktisk sulten efter en banan, mand. Når fucking bananen tilsluttet til sit headset. Oh my god. I'm Peppa Pig. Oh, nej. This is my little brother George. This is Mommy Pig. And this is Daddy Pig. Mad props til dig der. Du fik mig til at grine. Du fik mig til at flække at grine. Muligvis er den app ikke så slem alligevel. Jeg ved det ikke. Altså for folk, som der ikke har fattet det. Jeg sidder og scroller igennem featured videoer. Det vil så sige de videoer, som TikTok selv promoverer. Så hvis det ligger ind under featured, så glæder jeg mig til at se, hvad resten er. Og så er vi direkte over i feed-housen. Oh my god, mand. Ikke noget med, at hun er talentløs på YouTube. Hun er fandme også talentløs på TikTok. De står bare og peger og griner og alle mulige andre ting, jo. Den her video er åbenbart for mig, som der står. Ren duet! Okay. Ja,
jeg giver snart op. Jeg giver snart op på vores fremtid. So why do good girls like bad guys? Nej. Question for a real answer. I've been a bad boy and it's plain. Oh my god, man, jeg kan ikke. Mit hoved. Jeg griner for hårdt der. Jesus Christ, man. Jeg ved ikke engang, om han lavede den for sjov, eller om han seriøst mente det der. Oh my god, man. Som sagt, jeg går ikke ind for popning, men altså, videoer, som der uheldigvis ender som comedy, det er kraftedme noget, jeg går ind for, man. Shit. Simon. Nej. For fanden, mand. Nu. Altså for fanden, Simon, altså, jeg kan ikke have mine venner også lige pludselig her på TikTok. Det splitter mig ad, mand. Altså, nu, jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal gøre her, altså, Simon, du tvinger mig til det her, mand. Jesus Christ, Simon, mand. Enten er det dig, eller så er det mig, altså. Ja. Mand, det her, det er fucking trist, mand. Hvorfor er vi stadig her? You're with her now? Okay. I guess I'll just have to show you what you're missing. Yes! Fuck den fot! Hear the drums, they swing low. And the trumpets, they go. Nej! Nej, blev jeg lige fucking O. My life be like... Hvis hun forsvarer mit land, så vil jeg ikke stole på hende. Girls like bad guys. Og endnu en. Yay, bad boys, yay. Gud, Jesus, mand. Jeg burde ikke engang grine af det her. Men okay, de er selv med på joken. Du har alt den talent, du kan bruge på at klippe, og så vælger du at gøre det på en fucking TikTok-app. Oh my fucking god. Hey, hvad så? Du er da fræk. Ved det godt, det du da også. Skal vi have et shot? Dobbelt op. Selvfølgelig, jeg giver. Jeg kan godt lide, at du sådan lige skriver, hey, den her er til duet med voksne folk på TikTok, fordi du ved, at størstedelen, så at sige 85% af dem, der er inde på TikTok, de er under 15 år, mand. gud, mand. Kan vide, om der faktisk er nogen, der bider på. Boom. Vi har en duet. Hey, hvad så? Ja, hvad så? Du er da fræk. Ved det godt, det er du da også. Skal vi have et shot? Dobbelt op. Selvfølgelig, jeg giver. Bring it around now. Ladies. Yes. Ud af vinduet. Some respect. I drag what you the out of fuck hell. Er det der? I can throw you back in. Spaghetti hår, what? Da du valgte at proppe ind på TikTok. Jeg husker, jeg nævnte før, at det var Korea, som der havde den app for. Jesus Christ, man, der er en, der lavede fis i sin kop. Så fucking tæt på, du var. Hvor din albu hvile i fred. Hvad er det, du har fundet?
他没见过这个东西啊，他一进来反手就是一个双击啊，有的老铁他就不哎，nu fandt vi ud af hvad der var i den kop der. Fucking fantastisk, man. Jeg mistede lige appetitten der. Det er når du ikke engang stoler på en app til at lave en duet med dig, så du vælger at lave en duet med dig selv. For når jeg går på svampejagt, hallucinerer i min sparkedræk. Hey feds, der er en der reposter Johnny Gade. Mere underholdende end alt andet her på den her lorte app. Jeg har bare tænkt mig at sige, at jeg lavede den her video, så skriv noget i kommentaren. Den der laver den sødeste kommentar, tager jeg, og så laver en duet med personen. Så man skal sende den sødeste kommentar, så er du med i hans video. Fuck yes, man. Du har pæne albuer. Hey, Tulle. Vil du se cringe? Kan du lide det her? Paloski, tripati paloski. Tripaloski, tripati paloski. Tripaloski, tripati paloski. Kaldas klasovski, adidas klasovski. Kan du lide det her, Tulle? Kan du lide det her, Tulle? Kan du lide det her? Kan du lide alt det cringe, jeg kigger på her? Hey, i det mindste siger I cringe, så... Tulle. Tulle. Tulle, lad være. Ned, Tulle. Ned, eller jeg plukker dig, jeg plukker dig. Jeg elsker memes, hvor det bare er ren godhed. Hun trænger til at få børstet sine tænder. Hvad siger du, Tulle? Kunne du tænke dig en tandbørstning? Og så springer han engang i. Fucking cock tease der. You sure you want to do this, little girl? I mean, what if we're dangerous? Oh, whoa, banana, woo. Okay, det var voldsomt. Well, jeg tror, at det var vel alt, hvad jeg kunne finde frem af TikTok. Helt ærligt, altså. Læg hvad fanden du vil op, men forventer folk, de selvfølgelig nedtaler dit lort jo, fordi alt er cringe generelt. Men vær stærk og have selvtilliden, og så kan du kigge tilbage om 5 år og tænke, hvad fanden var det, jeg lavede? Tro mig. Se min Naruto-tutorial og forstå, hvad jeg mener. Ha' det rigtig godt alle sammen.